Hej og velkommen til endnu en vlog her på min YouTube-kanal Yubi. Og i dag er det den sidste vlog fra LaLandia. I dag er det tirsdag, og vi skal hjem i dag. Men først så skal vi en tur i Vandland, og vi har fået pakket delen ned. Jeg har fået pakket min kamerataske, og vores værelser, de er tømt og sådan noget. Og så skal jeg jo have mit GoPro med i Vandland i dag med den her bananlignende ting, kan I se her. Så det skal nok blive sjovt. Og så er jeg til morgenmad, der fik vi pandekager. Det var mega lækkert, og jeg har spist 6 pandekager med sukker og syltetøj, og så et glas is tilbage efter. Så kan jeg godt sige, at man, puh, så får man godt nok varmen. Det er godt nok helt vildt. Og jeg godt nok bliver mæt og sådan noget, så ja. Men det var da lækkert nok, så det så i der vloggen, da den startede. Så det var mega lækkert, men nu skal vi snart til at afsted til LaLandia, så det skal nok blive sjovt. Så velkommen til denne her vlog her. Sommerhus, tak for denne her gang. Det var hyggeligt. Hej. Så har vi fået pakket, og nu er vi på vej til LaLandia, så det skal nok blive fedt. Og jeg har lidt morgenhår, men det er fordi jeg ikke gad at frisere nu, når vi skal i LaLandia og sådan noget. Og badeland og sådan noget, så nu er det imod LaLandia. Så kom ind. Fedt. Nu er jeg frisk. Ja. Kom og sæt dig. Jeg bliver for sådan meget med, at man lige har trykket spilene i bunden, og det er ja. Så er vi på vej ind i LaLandia, kan I se, der er indgangen. Så det skal nok blive mega godt. Så er vi kommet ind i Vandland, eller vi skal lige tage os og klæde om. Så nu bliver det her sidste optagelse på det her Sony-kamera, så bliver det på det her GoPro Hero 9 Black Action Kamera. Så er vi kommet ind i LaLandia badeland, og jeg har fået bødedragt på, og jeg er blevet lidt, ja. Men sådan her ser jeg simpelthen hud. Det er allerede kæmpe stort set ud, som så prøv at se her, der er en rutsjebane her. Så det ser allerede ret stort ud, det er lang tid, jeg har været der, så det er ret fedt. Så er vi kommet ud i sådan et varmvandsbassin her, eller sådan noget. Der er forskellige farver, kan I se. Det skifter sådan lidt hernede, kan I se. Og der er også sådan noget med strøm og mange steder, og sådan noget. Så det er ret fedt. Nej, næsten. Vand. Nej, næsten. Kom så. Yeah. Kom så, Kirsten. Ja, yeah, nej! Ja, det... Kom så, Henrik! Kom! Nej! Kom så! Nej! En gang til! Kom så, kom så, kom så! Ja! Yeah! Nej! Den flyder fast i vandet. Ja, den flyder lidt, den her delfin her. Ej, det her delfin her. Du kan ikke høre. Thank you.
Venstre, men jeg har et kamera, så. Nå, satan. Ej. Taiwan. Ej. Nej, satan. Hahaha. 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 Og så har jeg lige set, at jeg har fået en ny abonnent på YouTube, så nu er jeg på 369. Så tak til dig, Victor Uregård, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Nu har vi fået spist, at det var mega lækkert. Det var godt, jeg kunne lige tog en konflikt med et liter pandekær. Den kan jeg stadig mærke, så... Det var godt, jeg kunne tog en konflikt, så det var lækkert. Nu skal vi hen til sådan noget, hvor der er noget strøm, hvor man sidder i sådan nogle gummiring eller sådan et eller andet. Så det skal nok blive mega sjovt. Jeg har lige fat i dig lige indtil, fordi jeg kommer fra. Ja, det er Pino. Ja, ja. Ej, jeg kan godt gå på siden af. Ja, ja. Så ligger han lige her. Åh, oh, der var nogle bobler der. Der var også nogle bobler der. Så er det sådan noget strøm her, kan I se her lige fremad. Ej, hvor hyggeligt. Den her, den kan faktisk godt huske. Kan du godt det? Ja, det kan jeg faktisk godt huske, når jeg ligger. At den kunne jeg, den synes jeg bare er så sjov, fordi det er det strøm, og man bliver trukket rundt i den. Og det synes jeg faktisk stadigvæk, den er ret sjov. Så det er rigtig fedt. Det var mega fedt, så snor man også en lidt rundt rand der. Så ja, det er mega. Nej, det er rigtig fedt det her. Bare ligge på maven på en badring, og så bare blive... Og så bare blive med strømmen, det er ret hyggeligt. Det er mega fedt. Ej, hvor fedt. Så er der også nogle lys der. Ja, det er jo hyggeligt nok, det her. Det er rigtig hyggeligt. Hey! Hvorfor er I foran mig? Vil du have en tur mere? Nej, tak. Kan jeg have en tur? Ja, ja. Oj, shit, der er som vand, der er højt op. Ja, lige også. Åh. Er du kørt godt? Er det der nødt til at beholde den her? Så er den her tur slut. Det var mega hyggeligt. Så har vi været en tur i vandland, og det var faktisk rigtig sjovt, og jeg fik brugt mit GoPro en masse gange. I kan nok godt se, at det stadig er lidt vådt. Og så Lina og så de pædagoger, der var, de var med i sådan en rutsjebane, hvor de fik mit GoPro med, så det bliver sjovt at se, det glæder jeg mig til. Så nu skal vi ned til de der spillemaskiner, og jeg skal satse på at vinde og få nok billetter til, at jeg kan købe sådan en skumgummiskyder, som der koster 1600 billetter eller sådan. Så det skal nok blive mega fedt og sjovt. Holy shit! Oh, det er så her.
Ja, sådan der. Og så har jeg lige en til, så prøver jeg lige igen. Get ready. Da-da. Ej, hvor dejligt. Prøv at se her. Nu har jeg så mange her allerede nu, så det er fedt. Ej. Ej. Tæt på. Og så har jeg en brøn igen. Prøv at køre den bare lige herover. Ja. Yes. Nej. Det er noget smidt. Jeg vil bruge alle mine penge over på den anden, tror jeg. Nå. Nej. Det ved jeg ikke. Jo. Nej. Satan. Nå. Ej, det var kun en femmer. Jamen, det er stadig billetter. Stadig billetter. Og vi beder om en mønt mere. Ja. Hvad så? Tak. Er det bare sådan her? Yes, og så hiver du mig. Kom så. Giv mig noget rigtig godt. Kom så. Giv mig noget rigtig godt. 20 stykker. Ja, okay. Og nu er jeg rigtig mange. Det er fedt. Se, så mange jeg har fået videre, og jeg er slet ikke færdig. Yay. Jeg filmer sgu. Ja. Jeg vandt sgu 250 billetter. Yeah. Det er det vildeste, jeg har gjort. Den bliver bare bedre. Det er sindssygt. Hvor mange der... Vi venter lige, til den er færdig, så skal jeg lige samle dem sammen. Ja, så finder jeg nok lige sammen. Ja, så samler du lige... Sådan der nu står... Nej. Jo. Du står ved den. Er du klar? Ja, jeg er klar. Ah, bare er det. Og det er kun den ene side, det der. Ja. Der. Hold kæft, bare jo, ja. Ja. Hold da. Hvad sker der for mig? Det ved jeg ikke. Jeg har lige foldet dem sammen her. Ja, det tror jeg, det er en god idé. Jeg tror jeg måske, vi lige skal over og se, hvor mange du har her om ikke så længe. Ja, jeg har ikke så mange mønter tilbage, så. Hvor mange mønter har du tilbage? 5 eller sådan noget. Det kunne være, hvis du havde for mange tickets, så kunne det være, at du ville låne nogen til Jonas. På de sidste 100 tickets, han mangler måske. Hold det helt op. Det var heldigt, du vandt den der, hva'? 250. Det er det største, jeg har vundet nogensinde. Altså, jeg lever igennem dig, Marius. Ja. Yeah. Det er fucking fedt, det her. Ja, det er mega fedt. Han vil lande på 250. Jeg lander på 250 chips eller billetter. Jeg har lige foldet dem, tak. Prøv lige at se. Jeg har fundet at se mit skud. Marius. Nu har jeg kun én, og ja, jeg har været mega heldig. Så lad os se, hvad jeg får nu. Ja. Stop. Ej. 25. Prøv lige at se her, det er den ene strimmel, og så den anden strimmel her. Og så har jeg en masse her på mit skød. Det er sindssygt, så nu skal vi ind og købe ting måske. Og mange ting. Nej! Ej, jeg blev lige så glad. Ja, det gjorde jeg også. Ja, det gjorde vi alle sammen. Prøv igen. Men det bliver jeg lagt til, at du kan se det derovre. Kom så. Gør lige en gang til. Fyr den af. Ej, kom så. Kom så, Jonas. Før, det er godt. Det er også godt, Jonas. Ja. Oh. Prøv bare igen. Jeg lige kan se den lige så stille. Ja. Kom da. Det er 1300. Ja. Ah, 1300. Næsten. Næsten 1695. Det var ellers et godt udsigt. Ej, det var skøtter bare uden med
vent, så tager jeg lige... Så lad os se, hvor mange jeg får. 287. Jeg gjorde det. Jeg har råd til den der gun, jeg kigger på. Der er for, jeg ved ikke, hvor meget der er på den her. Der er i hvert fald mange. Næsten 1700. Næsten 1700, og gun, den koster 16,95, tror jeg, så det er fedt. Tak for din mega søde hjælp. Værsgo. Det, jeg havde 4 tilbage, så tænkte, så gav jeg dig det. Ja. Det var så lidt. Og tak for hjælpen. Ja, det var hyggeligt og ret dyrt. Men mega hyggeligt. Hej hej. Så har vi fået spillet lidt i LaLandia, eller ret meget. Og jeg har fået vundet, jeg vandt den der gun der, som jeg rigtig gerne ville have, kan I se. Den her? Som der skyder med skumpiler, og nogle af dem er med sugekopper, kan I se. Kan I se her? Der kan være 40 skud i den her trummel her. Så det er mega fedt. Så nu er det lige 2 timer og 40 minutters køretur hjem eller sådan noget. Så nu er det bare på vej hjem til Frederikshavn. Vi er kommet hjem fra at have været i Billund fra søndag til i dag, hvor det er tirsdag. Vi har både været i Legoland og LaLandia, det var vi i dag. Det var mega hyggeligt, og nu er klokken faktisk 20:27, så om 3 minutter, så klokken 20:30 om aftenen, og jeg har fået pakket alt ud som oplader og sådan noget. Og så vandt jeg jo denne her mega fede nerf gun ting noget inde ved de der spillemaskiner. Her kan I se den bagfra, og her kan I se, hvad den hedder og sådan nogle ting. Og jeg kan også se lidt af den her på det her billede her. Så ja, og der er vist før, at de har skud i. Den ene række er med skum, eller med sugekopper, og den anden række er bare med sådan nogle almindelige nogen. Så den skal jeg tage og pakke op nu. Og jeg har en sak, så det skal nok blive sjovt. Så kan jeg, hvis jeg bliver virkelig for tidligt, når jeg er ferie, sådan, så kan jeg bare skyde et advarsel, skud op i loftet, og så hvis pædagogerne ikke adlyder det, så er det i deres mave til sidst, eller sådan noget. Haha, fortalte Philip, ja. Så kunne jeg gøre det på den måde. Hehe, så ja. Ej. Men der er noget tape her, så lad os lige se at få det åbnet. Så, det var faktisk nemt, det var bare lige den her ende, der skulle åbnes. Så kan jeg faktisk bare, nu skal jeg lade være med at så åbne den på hovedet, det ville være idiotisk. Og måske også en lidt dum idé, at jeg ikke gør det ved et bord, det her. Men her er alle skudene faktisk. Ja, der er endnu et lag med skud. Sådan. Der er både, nej, ved en bad. Det er åbenbart ikke sådan nogle sugekop ting, det er... De er man til hinanden, der er to her. Eller vent, nej, jeg synes Philip han sagde noget med, at der måske er 3 rækker af skud. Nu må jeg lige se. Det tror jeg nu ikke. Nej, det er der altså ikke. Jamen, så ligger den altså her. Ej, hvor fedt. Så skal jeg bare lige have den åbnet. Den sidder fast med sådan nogle strips her. Kan jeg måske bare gøre det her. Eller bare lige tage saksen og så lige klippe. Skal lade være med at klippe mig af fingeren, det ville være dumt. Sådan der, så blev den ene klippet over. Kunne jeg mærke, den er ved at give slip, så er der lige en til. Der følger jeg faktisk også en måleskive med, sådan en papmåleskive her, kan jeg se. Nå, men så er den skulle lige her. Ej, hvor fedt. Og så er trumlen her, så man kan putte de her i. Hvad er det? Skal man åbne ind til den her, eller er det bare at proppe dem her i? Det tror bare, det er at proppe dem i. Så jeg skal lige... åbne den første pakke her. Har jeg også lige en, det kan jeg også lige bruge min saks til. Sådan der. Klipp bare lige et lille hul. Skal jeg jo passe på med ikke at klippe i de her skum nogen her. Det er sådan noget selvklippende noget, tror jeg, at det føles sådan lidt klæbrende. Så er alle skuddene for den første pakke kommet ud. Så lad os lige få sat dem i. Der er simpelthen åbenbart sådan en lås på, så hvis man trykker på den en gang, så låser den, så kan man ikke dreje den her trummel rundt. Nej. Så lad os lige få sat dem i. Det var faktisk smart. Lige plads til en til, og den lå i mit skud sådan der. Så er den lat, kan I se her. Er det så bare at trykke, og så... Nej, det er det ikke.
Altså, den bevæger sig godt nok, kan I se. Den bevæger sig, kan I se, også på den anden side, men der kommer sgu ikke noget ud. Hvorfor fanden gør der ikke det? Hvorfor fanden kommer der ikke noget ud, når jeg skyder? Hvorfor fanden kommer der ikke noget ud, når man... Nå, skidpyt. Nå, men så er der i hvert fald en til her. Så i går, da vi var kommet hjem fra at have været i Lalandia, og jeg pakkede denne her softgun ud, eller denne her, som der kan skyde med skumpil her. Jeg har fyldt den op, kan I se. Der kunne jeg ikke forstå, hvorfor den ikke virkede, og så tænkte jeg bare, at den er i stykker, eller det er sådan noget lort. Men der var det så ikke, fordi så var det en pædagog inden ved mig her i mor, som der hjalp mig med at komme op og sådan noget, og så fandt hun ud af, at der skal jo selvfølgelig batteri i. Inden bag den her låg her, der sidder der en lille skrue her, så den skulle man bare skrue, af og så tage låget af, og så putte tre AA-batterier i, tror jeg. Og det havde jeg heldigvis lige, jeg har en hel pakke med dem. Og så virker den. Og så fulgte der jo også nogle ekstra, en ekstra række af de her skumpile med. Så det er rigtig fedt. Så når man tænder den, så skal man trække den her tilbage. Og så kan I høre, at så er den i gang, så vibrerer den her, kan I se, måske, ej man kan ikke se det, men der kommer også en luft ind, og sådan lidt kan man mærke. Og så for at slukke den, så skubber man bare den her fremad, og så slukker den. Og så låser den faktisk også samtidig med den her, så nu kan jeg ikke trykke den tilbage. Men hvis jeg tænder for den her, så kan jeg godt. Så røger jeg lige sådan en skumpil, og så... Så trækker man bare lige den, hvor den bliver skudt i, og så sætter man den i. Så nu vil jeg lige vise jer, hvor langt den egentlig kan skyde. Så jeg har døren som målskive herhenne, kan I se. Så lad os se, hvor langt og hvor hårdt den kan skyde ind imod døren, eller om den overhovedet kan skyde på den her afstand her. Sætter mig lige sådan her. Så trækker jeg den her tilbage, og så er den tændt, og så kan man se sådan her. Og der ramte jeg til lige vinduet, men okay. Sådan der ramte jeg døren. Og så der er lidt plads til 10 skud i sådan en trummel her, og så med dem her. Jeg ved ikke, hvor mange der er plads til i den her trummel her, men der er i hvert fald, det var i hvert fald også i sådan en række her. Men ja, så fik jeg lige vist jer, at den rent faktisk virker. Der er bare lige 3 AA-batterier i eller sådan noget. Så det var godt, at jeg lige havde en skruemaskine med forskellige bits, så kunne jeg lige bruge den her i, så det var rigtig dejligt. Og så købte jeg jo også denne her kæmpe Lego-teknik til i Legoland her i forgårs. Kan I se? Også hvis jeg vender den om, så kan I se, at ladet det kan vippe op og ned. Så ja, og den kan fjernstyres via sin telefon, kan man se her på forsiden. Så ja, det er mega fedt. Den kostede så også lige 2.000, men jeg glæder mig helt meget til at få den samlet. Det bliver så sjovt. Så kan jeg også fragte ting i ladet på den, og sådan. Jeg glæder mig til at se, hvor meget den egentlig talt kan fragte på en gang, før det bliver for tyndt dem. Så ja. Men jeg fortæller jer lige 2 korte, hurtige historier og sådan noget fra, vi var afsted. Den ene, det var et første nat, der mig og Philip, vi sov jo sammen i sådan en, ikke dobbeltseng, men sådan en seng, der lå ved siden af den anden, som der lå op af hinanden. Så første nat, der fik Philip åbenbart en forlængerledning næsten i hovedet, fordi der var sådan en hylder over os. Og som jeg kunne mærke, så synes jeg ikke, den føltes så stabil. Der var kun lige sådan 2 små skruer eller søm, der holdt den op eller sådan noget. Den vippede i hvert fald sådan lidt, når man sådan holdt på den og vippede den, kunne jeg mærke. Så Philip, han var ved at få en forlængerledning med alle vores ting i hovedet første nat, men det skete ikke, så da vi vågnede op dagen efter, der var der bare ledninger nede imellem os og sådan, og så fik vi også at vide en af pædagogerne, da vi var stået op og sådan, at mig og Philip, vi åbenbart havde lagt de ske i. Det er okay. Og så den nummer 2 nat, det var den sidste, der fik jeg så, vi så åbenbart også at vide morgen efter, at der lå vi så åbenbart også i ske, eller næsten i hvert fald, så ja. Og så da vi var i Legoland, da vi skulle op og prøve, jeg tror det var river rafting, der væltede Philip åbenbart næsten, så han landede oven på mit skød. Og ja, så ja, vi har åbenbart kommet hinanden ved på den her tur her, men det har nu været en mega hyggelig tur. Så det er bare glad for, at jeg sagde ja til, at jeg ville med på den her tur her, så det er mega dejligt, at jeg gjorde det. Og den der Lego-ting, som jeg købte i Legoland i går, hvor det var mandag, den står ude i min stue ved siden af mit fjernsyn, så ja. Nå, men hvis du godt kunne lide at se med i denne her, de her 3 vlogs her, fra vi tog til Billund, når vi har været i Legoland og Lalandia, og jeg har brugt mit nye GoPro-kamera her, det er stadig lidt koldt og sådan noget, efter turen og sådan noget, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar.
Så ses vi i min næste video, og tusind tak til jer alle sammen for en rigtig dejlig oplevelse og tur i Billund og Legoland og LaLandia og alt det der. Det var mega hyggeligt, og vi fik pjattet en masse, sådan, så det var mega hyggeligt. Men indtil da, så hej hej!